Hej alle sammen, og velkommen. I dag der har jeg tænkt mig, at som det står i titlen, så skal vi prøve et map, som jeg har hentet inde på Minecraft Planet. Der skal nok ligge et link nede i description. Det er et wipeout map. Og til alle jer, som der har set wipeout, så ved I godt, at det... Det er ret fedt. Ret sjovt at se alle de her klovne, der render rundt og snubler på hoppebolde. Og der er så en, som der har lagt det ind i Minecraft, og det synes jeg, det var mega sjovt. Og så tænkte jeg, at vi skulle prøve det. Så det tænker jeg lidt. Vi prøver. Og vi, bare lige så I ved det. Vi gør sådan, at hvis vi falder i, så er det ikke bare at gå videre til den næste udfordring. Så skal vi svømme tilbage, og så skal vi altså op igen. Vi skal klare hver eneste udfordring. Så ja. Oh nej. Oh, det. Okay. Hardcore parkour. Nej! Åh, oh, lag! Jeg må ikke... Nej! Nej! Det kan være zombie. Ej, det er løgn. Det er fordi, jeg lagger så meget. Kom nu. Løb. Vi løber. Nej. Den her, den kommer til at blive en svær. Kan man ikke komme op igen? Nej. Nå, så. Vi prøver den en gang til. Okay, vi siger, at vi tager tre gange. Tre forsøg til hver ting. Og så går vi videre. Okay, kom så. Her. Nu klar. Nu skal vi bare klare den. Nej! Okay, vi går videre. det var eddermame dårligt. Og her kan vi heller ikke komme op igen. Det er lidt irriterende, at man ikke kan det. Synes jeg, det er lidt nederen. Ja, vi klarer den. Her. Nej! Okay, jeg så, man kunne komme op lige herover ved. Er det her? Ja. Nej! Okay, vi tager to forsøg til hver ting. Ellers tager det for hver ting. Den bliver svær. Den tror jeg ikke er mulig. Okay, jeg så ham der. Jeg så egentlig sådan en intro ting. Han klarede den. Okay, man kan ikke være løbe i hvert fald. Kom så. Ja. Yeah. Okay, den kan jeg heller ikke, den her. Er der overhovedet nogen udfordring, jeg har klaret indtil videre, uden at... Ej, hvor er det nederen, at man skal det her? Okay. Kom så! Jeg kan bare ikke det der. Okay. Det her, det bliver... Den skal vi have, for den kan man ikke undgå at klare. Okay. Det er bare en løgn, det der. Har jeg ikke tunet i ejsen? Det her, det er træls. Ej, hvor nøjeren. Så skal jeg op igen. Altså, jeg vil sige, at det på videoen så er det meget lettere ud. Men det er også fordi, jeg lagger, så det er kun derfor. Nej. Okay.
Jeg klarede den. Ja. Okay, hvad er det her? Oh yeah. Okay, det er bare om at time det. Nu. Okay, det. Åh, jeg glæder mig til at se, hvad tiden er. Okay, tiden er gået helt i stå, fordi det har taget for lang tid. Nu. Nej! Det vidste jeg bare. Men skal op der, er der ikke nogen stige? Nu. Ja, jeg klarer den. Okay, den her, den skal vi klare. Okay, nu skal I høre. Ja, nej, vi kan ikke engang kravle op ad en stige. Boom! Jeg tror, det tog for lang tid. Ja, 5 minutter har man max. Okay, jeg siger, at vi prøver igen, uden at, hvor vi ikke skal klare, eller det gjorde vi nok heller ikke ved dem alle sammen her, men vi prøver igen, hvor man ikke skal, hvad hedder det? Hvor man ikke skal, ja, hvor vi bare går videre, ligesom ham på videoen på YouTube. Okay. Lol. Oh, jeg kan se monster. Okay, kom så. Det går bare meget bedre nu, og den her, den kunne vi bare ikke klare. Vi kan ikke engang hoppe op på den første. Okay. Og her der lægger det alt for meget, når jeg skal optage. Okay, kom så. De store røde bolde. Nå, jeg troede det. Nå, vi glemte at klikke på reset. Det er bare løgn, ikke også? Ej, jeg holdt space inden. Mæh til dig også. Okay, den her kan vi jo ikke. Vi hopper bare. Tiskartoffel. Godt, vi har sat den her, så vi kan komme op igen. Nu. Ja, yeah. Okay. Den her, den vil jeg også gerne tage. Det var nok lidt dumt at hoppe hernede. Ja. Okay, det bliver nat nu. Vi skal klare det. I var noget lort, vi glemte at klikke på, hvad hedder den? Reset. Nå, men hvad hedder det? Skal vi sige, at I går ind, så downloader I det her map. Så finder I et optageprogram. Jeg foreslår Fraps, selvom I skal købe det, eller crack det. Så tager I det, og så optager I en video. Og så lægger I den som video response, hedder det. Altså, I lægger den som I lægger den som, at den skal svare på den her video. Så kan vi se, om I kan slå min tid. Jeg ved godt, det bliver svært. Fuck, der er mange monstre der. Ja, lad os have noget sjovt.
Bum. Okay, så det her, det er den næste forhindring. Er der ikke fake creeper? Det er det sjoveste. Okay, det her, det har taget noget tid at lave. Pis. Det sker der vel ikke noget ved. Bare sådan et stykke redstone. Creeper! Nå. Tak fordi I så med. Og husk at sende video response. Vi ses.